Mit navn er Per Bo Ludvigsen. Jeg er 75 år, gået på pension for cirka 6 år siden. Har haft mit Baha-apparat siden 2012, og det er fordi, jeg har ingen hørelse på venstre øre, så det hjælper mig fantastisk. Da jeg var 14 år, der var jeg sammen med min mor og far. De havde et sommerhus nede ved Solrød Strand. Jeg badede meget i vandet dernede, og desværre var der et åudløb ved stranden, og jeg tror, jeg har fået en virus på det venstre øre, som gjorde, at pludselig kunne jeg ikke høre mere. Jeg var indlagt på Rigshospitalet i 3 uger, og de prøvede selvfølgelig at hjælpe mig, men hørelsen den var altså forbi. Så generede det mig selvfølgelig i alle de følgende år, at jeg ikke kunne høre på venstre side. Når man gik ind i et lokale eller var sammen med mennesker, skulle man hele tiden placere sig rigtigt, således at man fik hørelsen på det højre øre, som er helt normalt. Senere i livet, i 2012, skulle jeg udstationeres i Kina, og der synes jeg, hvis jeg kunne få et høreapparat, så kunne det hjælpe mig. Der var jeg hos en ørelæge i Gentofte, og han lavede en høreprøve på mig, og konklusionen var, at han sagde til mig, du kan slet ikke høre på venstre øre, så et normalt høreapparat, det vil slet ikke hjælpe dig noget som helst. Jeg blev så henvist til Gentofte Hospital. Det endte så med, at jeg fik tilbudt et Baha-apparat. Jeg oplevede en kæmpe forandring med det samme, fordi lige pludselig kunne man jo høre alting meget tydeligere. Fuglekvidder, også støj og andre lyde. Det hele blev forstærket op, kan man sige, via Baha-apparatet. Så hele lydoplevelsen totalt set var utrolig god i forhold til, hvad jeg havde levet med tidligere. Det har været en utrolig forbedring at have Baha-apparatet. Jeg har fået det rimelig sent i mit liv. Det har også betydet, at min livskvalitet er forbedret de sidste mange år. Den, jeg har nu, er den nyeste model. Der kunne jeg godt fra den første, jeg havde, og til den, jeg nu har nu, en kæmpe forandring. Den giver meget mere dynamik og forstærker lyden meget bedre, end den, jeg havde tidligere. Og i dagligdagen, så er man jo utrolig afhængig af sin hørelse. Så det, at man har den hørelse, som andre mennesker også har, som totaloplevelse, det er jo fantastisk.